Men rundt omkring står alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have lidt julegodter, og de går om nissen tæt i ring. For mange mennesker er julen et af årets absolutte højdepunkter. Det er en tid, hvor vi hylder gamle skikke og traditioner, såvel som menneskelige værdier. Men i de seneste år er et nyt aspekt kommet til den danske jul, nemlig det kommercielle. Butikkerne begynder at fejre jul allerede i starten af november, og vi køber julegaver som aldrig før. Men kan den voksende kommercielle tendens egentlig have nogle konsekvenser for den danske jul, som vi kender den? Dette er, hvad vi vil undersøge i denne dokumentar. Julen har eksisteret i Danmark i flere hundrede år. Dette har givet anlæg til en masse traditioner, som danner fundamentet i det vi kalder for den traditionelle danske jul. Disse traditioner varierer mellem alt lige fra juletræsdansning, julekalendere og traditionel spising. Men hvornår er noget egentlig en tradition? Og hvilke traditioner er mest bemærkelsesværdige hos danskerne? For at få svar på disse spørgsmål har vi allieret os med folklorist Anders Christensen. Hvis det skal være en tradition, så er det ikke noget, der er gentaget bare en eller to gange. Så skal det være en skik eller noget, man gentager gennem en årrække, før man kan sige noget er en tradition. Jeg tror, at det der med, at familien er samlet, det tror jeg er noget af det, der er meget centralt for mange mennesker. Og man vil gerne, at man har det godt juleaften, hvor familien er samlet. Anders Christensens bud er naturligvis kvalificeret. Men hvilke traditioner sætter danskerne egentlig selv højst? Så udover det sædvanlige med maden, så dans rundt om juletræet og klip- og klisterdag med familien og lave konfekt, det er alle glade for. Det er julemaden og selvfølgelig gaverne. Det var altid et plus. De hyggelige stunder, man kan have med familien, når man ikke er på arbejde, det er meget jul. Så når jeg har fri jul, når jeg er sammen med familien, vil jeg sige. Det essentielle ved den traditionelle jul for danskerne er altså julerelaterede traditioner og hygge. Men i de senere år har et nyt juleaspekt meldt sig på banen. Et så markant et, at man nu endda måske kan snakke om to forskellige jul. Det er den kommercielle jul. Det er jul, det er cool, det er nu man hygger sig bedst. Det er julebal i Nisseland, familiernes fest. Med fornøjet glimt i øjet trækker folk i vintertøjet til den årlige folkevandring op og ned ad strøget. Der bliver handlet, pakket ind, og der bliver købt og solgt. Tøs, det snot i næsen, det er pissekoldt. Det er vinter, man forventer vel lidt kulde og sne. Men det er da klart, at sådan en sag må komme bag på DSB. Intet vrøvler, de forsvoret, det er det helt sikre på, man ved den. Som alle andre danskere kender også vi til butikkernes tidlige julestart. Men er julen virkelig så stort et kommercielt virkemiddel? Og i så fald, hvordan benytter butikkerne det egentlig? For at få svar på nogle af disse spørgsmål har vi allieret os med marketingskoordinator i Lyngby Storcenter, Melanie Bøjslev. I Lyngby Storcenter, der bruger vi julen som et kommercielt virke, i hvert fald i høj grad. Julen er for os det største tidspunkt for handel. Det er her af butikkerne, at de omsætter jo for flest penge. Så det er et kæmpestort for os her i Lyngby Storcenter. I Lyngby Storcenter bruger vi meget, hvad kan man sige, det familiære. Vi har jo et kæmpestort legeland nede på Stortorv, hvor at vi så prøver at tiltrække mange familier og børn jo, fordi det er sådan, at der er faktisk ikke så mange steder, hvor du kunne opleve sådan et kæmpestort julenisselandskab, som her i Lyngby Storcenter. Men hvad er egentlig begrundelsen for butikkernes tidlige julestart og deres brug
af julen som kommercielt virke? Og hvad mener danskerne egentlig selv om dette fænomen? Det synes jeg er lidt upassende, fordi så er det jo ikke en tradition. Altså, hvis man skulle tage, nu er jeg ikke troende, men hvis man skulle tage efter Bibelen, så er det jo ikke der, det tingene foregår. Så jeg synes, de skulle lade være med at tænke i penge, og så holde sig til de officielle traditioner. Det bliver man hurtigt træt af. Ja. Altså, jeg kan godt se det smarte i for forretningerne at ligesom reklamere for det og komme ud med det tidligt. Fordi der er mange folk, der handler tidligt. Men der er også mange, der er imod det, fordi at julen varer sgu ikke 3 måneder. Jeg tror, at hvis det var, at vi allerede måske skulle starte på julen i slut oktober, så tror jeg måske, at nogen allerede måske var lidt mættet, hvis det er allerede der i december, fordi at nu holder vi 1,5 måned med jul. Det synes jeg personligt er nok, og jeg tror også, at kunderne, hvis det er, at man starter alt for tidligt, at de vil synes, hold op, altså, det er bare halven, ikke? Altså, det tror jeg umiddelbart, at man skal passe på, at man ikke starter alt for tidligt, for ikke at folk bliver trætte i julen. Men er der egentlig nogen chance for, at den voksne kommercielle del af julen nogensinde vil kunne komme til at udkonkurrere den traditionelle del? Altså, jeg tror aldrig, julen i sig selv, det med traditionen og det, at det er jo julen selv, hvad siger man, hjertets fest. Det tror jeg umiddelbart ikke kommer til at forsvinde. Det tror jeg aldrig, sådan julen i sig selv vil. Ligesom Melanie Bøjslev udtaler, vil de kommercielle værdier aldrig komme til at erstatte de traditionelle og familiære værdier, selvom de dog fylder mere end nogensinde før hos danskerne. Dette skyldes, at disse gamle værdier har eksisteret i adskillige år og aldrig vil forsvinde helt, da de nemlig har en særlig plads i danskernes hjerter.